Rent materialemæssigt at købe kvalitetsmaling, så er det langt bedre at ofre noget ordentligt. Fordi de er nemmere at arbejde med, den giver et meget flottere resultat, og vi skal ikke male så mange gange. Vi sparer mange arbejdsgange ved at have kvalitetsmaling. Hvis du så for eksempel sætter hånden op på, så bliver hånden siddende, altså klør 5 siddende i aftryk, og du kan ikke fjerne det bagefter. Hvis du har brugt en kvalitetsmaling, så skal du for det første male en gang, og for det andet så kan du tørre hånden af fra lille Ronny, der har rørt ved væggen. Ikke? Den er så lige til at fjerne bagefter. Nu er ude at lave et stuehus på en bondegård, hvor jeg sagde til dem, at det egnede sig egentlig ikke til maling, men mere til nedrivning. Men situationen var desværre bare sådan, at det havde de ikke mulighed at råde til. Så de spurgte, om maleren kunne komme med en løsning, der kunne holde et par år bare, til de havde fået sparet nogle flere penge sammen til det der nye hus. Ikke? Og så sagde jeg til dem, at vi kunne da godt gøre forsøget, altså, men så måtte der jo sådan være kritikløst. Ikke? Men vi løste opgaven og fik puttet noget filler i de værste huller og fik malet det, og de blev simpelthen så glade for det. Jeg må indrømme, at jeg blev selv positivt overrasket over, hvor meget vi fik ud af det der gamle skidt. Så bliver det hele sådan lige gået efter med let hånd her til sidst. Både træværk og vægge, hvor der kan være lidt. Det er en god dag på arbejdet, når malingen gør, hvad den skal, ikke? Og folk bliver jo glade og siger, det var godt maler. Du nåede så langt i dag. Så bliver man sgu stolt og tænker, ja selvfølgelig.